Du kender det godt. Vækkeuret, der ringer, børnene, der skriger, taskerne, der skal pakkes, så man kan komme ud af døren og på cyklen og aflevere ind i bussen og ankommer telefoner, mails og snacks og snakker, møder og sent fri. Skrigende børn og udulige ægtefæller af endnu en færdigret, og aftener og weekender på langs på sofaen, mens grammene sætter sig for at blive til kilo, og kiloerne sætter sig lige så hastigt, som tempoet i stresssamfundet stiger. Den danske model, ikke sandt? Velfærdssamfundet kunne vi kalde det, men fortvivl ej, for Novo har din ryg. For hvorfor skifte livssituation eller samfundssystem, når du kan tage noget medicin i stedet? Wegovy, fordi der ikke er noget, der siger velfærd, som at stikke en sprøjt i maven på ugenlig basis. Og det stopper naturligvis ikke her. De næste vidundermidler er lige på trapperne. For kunne du ikke godt tænke dig at beholde alle dine dårlige forbrugsvaner? Drømmer du ikke om at flyve lidt mere? Have den nyeste gadget, skift garderoben lidt oftere, spise noget mere kød, køre lidt mere i fjolstrækkeren, prøv Overfobo. Med Overfobo slipper du for at skulle skifte kanalen, når virkeligheden indimellem bliver for tung for samvittigheden. Overfobo giver dig moralske skyklapper på, så du ikke skal trækkes med synet af konsekvenserne af dine egne handlinger. De aktive stoffer i Overfobo snæver dit syn præcis så meget ind, at du kun kan få øje på din egen lille navle. Lad ikke omverdenen fylde for meget i dit liv. Fyld heller munden med Overfobo, og mærk verden forsvinde ud af dit sind. Eller prøv du at værtige. Døjer du med empatiske episoder? Trækker det lidt voldsomt i dankortet, når du ser en nødhjælpsorganisation samle ind til et velgørende formål? Prøv du at værtige. Du er værd til at styrke din krops naturlige kynisme og gøre din dagligdag nemmere. Slut med at bekymre dig om dine kollegers helbred. Slut med at bekymre dig om din families velbefindende. Slut med at belemre dig selv med tankerne om privilegieblindheden, som gør dig ud af stand til at føle med ofrene for krigene og katastroferne rundt om i verden. Men du er værd til, kan du vade ubekymret gennem livet, som var du en cis-kønnet mellemleder. Fuck de hjemløse, fuck de mindre bemidlede, fuck you dolphin, fuck you whale. Du er her, og du er værdigere. Du er værd til, fordi din samvittighed ellers vil ruinere dig. Og skulle det ikke være nok, så kan du tilmelde dig vores eksperimentelle lægemiddel Snork. Kan du heller ikke sove, fordi du ligger vågen med tanker om landets økonomi og faren ved enorme enkeltfirmaers indflydelse på bruttonationalproduktet og risikoen for et nært forestående økonomisk kollaps som en nok her i Finland? Bliver du trist og modløs, når du skal forholde dig til livets meningsløshed i al almindelighed og store medicinalvirksomheders magt i særdeleshed? Prøv Snork. Snork gør dig fri af al din vågne eftertænksomhed og fylder din dagligdag med ligedelen magtesløshed blandet op med ligegyldighed. Snork behandler din wokeness, så du kan sove roligt videre. Snork skal i prøvefasen indtages rektaler med 3 timers mellemrum, men tilmeld dig Snork-eksperimentet, hvis du alligevel ikke har overskud til andet. For er Danmark måske egentlig ikke det mest lykkelige land? Det er meget muligt, men er vi det bedst medicinerede? Så absolut. For hvorfor ikke også lige stikke sig lidt i maven, når man alligevel har så travlt med at pille sig selv i navlen? Novo, fordi det nu engang bare er nemmere og en meget bedre forretning, at få folk til at skifte medicin, end få den til at ændre adfærd.